KFUM's sociale arbejde, I har et projekt kørende, der hedder På Fod Igen. Ja. Og I har jo fået nogle penge bevilget, så nu er I sikret til 2018. Men ja, kan du fortælle lidt om, hvad går det her projekt ud på? Jamen altså, projekt På Fod Igen er et projekt, hvor vi tilbyder at lave gratis økonomisk og gældsrådgivning for folk, som står i nogle udsatte livssituationer, eller har fare for at komme i en udsat livssituation. Vi starter jo tit med at skabe overblik over folks økonomi, og det kan være alt fra at starte med at lægge budget, men det kan også være at starte helt der, hvor vi sidder og åbner bæreposer fyldt med rodede kuverter og ligesom får et overblik. Og så tager vi dem skridt for skridt, stille og roligt, indtil vi har overblik over folks økonomi, og så kan vi begynde at snakke om, jamen, hvad kan man så gøre for at omlægge sin økonomi, skabe et større rådighedsbeløb, få mere ud af sit rådighedsbeløb, afdrage på sin gæld, måske omlægge nogle lån, og vi hjælper også gerne med at forhandle med kreditor, måske om at få sat renten ned, eller få en mindre afdrag eller lignende. Ja. Og det er jo åbent for alle. Altså, hvis folk har en rigtig dårlig økonomi og måske mistet overblikket. Ja, altså som udgangspunkt er det åbent for alle. Man skal have det lidt svært, så vi vil gerne henvende os til dem, der ligesom ikke har råd til at få betalt sig fra at få hjælp andre steder, eller dem, som banken ikke går ind og hjælper. Så vi hjælper dem, der har det sværest først i hvert fald. Så hvis man har en stor formue, jamen, så kan man måske få advokathjælp og så videre, men hvis man nu ikke har nogen penge, så sidder man lidt alene. Ja, det gør man, og der er jo ikke nødvendigvis, så har man måske heller ikke et netværk, som ved en hel masse om økonomi og økonomiplanlægning eller lignende, og så kan man komme til os, og så vil vi rigtig gerne hjælpe. Har I oplevet en trend? Altså, der er kommet mange nye låneformer. Kan I mærke det på jeres rådgivning? Jamen det kan vi helt sikkert godt. Vi kan jo se i dag, at folk, som ikke burde låne penge, som faktisk, fordi de ikke har råd til at betale dem tilbage, er i stand til at låne penge i dag. Det kunne man ikke for 15 år siden. Der kunne man jo ikke låne penge, hvis man ikke havde råd til at betale dem tilbage. Der ville banken, hvis man lånte penge fra sin bank, der ville de jo have vurderet, om man kunne betale dem tilbage eller ej. Og de nye lånemuligheder i dag, sms-lån og kviklån og sådan noget, der er de fleste af dem laver ikke en vurdering af, om folk kan betale tilbage eller ej. Så i dag der er det meget nemt at låne penge, og det kan vi selvfølgelig godt se på, at folk stifter gæld tidligere. Altså de er yngre, når de stifter gæld første gang, og at generelt, at folk ligesom kan holde næsen over vandet længere tid, men når filmen så knækker, og nu er det virkelig gået galt økonomisk, så er det også gået mere galt, end det var måske for 15 år siden. Ja, fordi man kan måske fristes til at låne flere penge for måske at klare en eller anden spidssituation, hvis man har et afdrag, der skal falde. Ikke? Ja. Vi ser rigtig tit de der lånekarusseller, hvor folk netop låner for at betale på nogle andre lån osv. Ligesom skubber det foran sig. Og det kan man gøre i et stykke tid, men på et eller andet tidspunkt, så knækker filmen. Og så kan man ikke. Og der kan man sige, at i gamle dage, der havde man ikke den mulighed. Så når den knak, så knak filmen tidligere, og så var det knap så stort et problem i dag. Når det går galt, så går det virkelig også galt. Hvis man nu skulle sidde og have ømt i økonomien, hvordan får man så fat i jer? Er det på jeres hjemmeside, man går ind? Inde på vores hjemmeside, ja. Fordi vi har jo rigtig mange rådgivningssteder ude lokalt omkring i Danmark. Vi har over 25 steder. Og hver især har deres egen kalender for, hvornår de har bookninger. Så man skal ringe ud lokalt til det sted, man synes passer bedst til en sådan geografisk, og få en tid derude. Og alle telefonnumrene og de dage, der er rådgivning osv., det står inde på vores hjemmeside, ja. Og det skal lige siges, de her folk, der så kommer ud og rådgiver ind, det er folk, der er frivillige, bruger deres tid. Ja, det er så fantastisk. De er frivillige, de gør det gratis, de gør det uafhængigt af nogen. Vi svarer ikke til nogen, vi skal ikke referere til nogen omkring, hvem det er, vi rådgiver eller hvad de sådan får rådgivning om hver især. Og de er frivillige, de er selvfølgelig bankrådgiver, eller jurister, eller socialrådgiver, revisor og sådan noget, som gør det i deres fritid. Og det er jo helt fantastisk, de gider. Jamen, jeg skulle til at sige, at det kræver selvfølgelig, at dem, I sender ud, at de har da forstand på økonomi. Det har de, ja. Fordi der skal være noget faglighed i det. Man skal vide, hvad man taler om, hvis man skal hjælpe andre folk til at få et overblik. Så det gør de helt bestemt, og vi tilbyder dem også noget efteruddannelse. Så I er med til at sådan sørge for, at de er godt rustet, inden de tager ud? Ja, altså udover at de får noget oplæring og får noget uddannelse, så holder vi også ansættelsessamtaler med dem alle sammen, så vi ligesom får en dialog omkring, hvad er det, de kan, og hvor er deres spidskompetencer. Og så har vi et samarbejde med Finansrådet, som ligesom formidler, at man har mulighed for at være frivillig hos os, ud til alle de bankansatte i Danmark.
Så de er med til at hjælpe nogen ind i jeres folk, kan man ja, sige. Ja, ja, det er jo rigtig godt. Hvor mange henvendelser har I sådan på et år? År sådan cirka? Rundt regnet 900. Ja. Ja. Så er det sådan et fint gennemsnit for de år, der har været indtil nu. Ja. Og hvor lang tid har det her projekt kørt? Men, altså, vi startede for 8 år siden med 4 rådgivningssteder, og så er der ligesom blevet bygget på over årene. Så der kommer nye til, og nogle gange så bliver der også lukket nogen. Det gør vi meget efter, hvor vi oplever behovet, det er. Ja. Og det kan jo godt variere lidt. Det er ikke sådan, at vi sådan lukker hver 3. måned og åbner noget nyt hver 3. måned, men der kan godt være sådan over en snart 10-årig periode her, når det her, den her projektbevilling udløber, så kan der jo godt være sket ændringer i, hvordan det er. Det er jo sådan, at man ser jo også, at her efter finanskrisen, at arbejdsløsheden geografisk falder forskelligt osv. Så derfor vil der selvfølgelig også være forskelligt i, hvordan økonomien ser ud. Så I flytter lidt der, hvor man kan sige, uheldigvis, der er kunder? Ja, ja. Efter nogle år, altså. Ja. Ja, det gør vi. Hvad er det så? Er det alle, I kan hjælpe, skulle jeg til at sige? Er der nogen gange, hvor I simpelthen må give op? Eller? Hvis folk ikke vil det selv. Ja. Altså, folk skal jo selv gøre det. Vi hjælper med at få overblik, vi hjælper med kontaktkreditoren og sådan noget, men vi går jo ikke ind og administrerer folks økonomi og betaler deres regninger for dem og sådan noget. Vi kan hjælpe med at sætte systemer, vi kan hjælpe med at måske få oprettet en netbank og sådan noget, men vi gør det ikke for dem i den sidste ende. Så skal de selv betale deres regninger, og det er jo dem selv, der skal ændre deres vaner, og dem selv, der skal udføre omlægningerne i deres økonomi i dagligdagen og i virkeligheden. Så I laver en slags køreplan, hvis du gør det her, så kan du komme ud af det her inden for 5 år, eller hvor lang tid det nu tager. Ja. Så man skal ville det selv. Ja. Så man kan sige, at nogle gange så må vi jo give op, hvis folk ikke vil det selv alligevel. Så inden man tager kontakt, så skal man måske også være indstillet på, at man skal måske ændre sin livsstil lidt, eller... Det er jo desværre det, der nogle gange kan være en nødvendighed, og man kan sige, at det er jo rigtig, rigtig svært. Vi ser jo også rigtig mange i dagens Danmark, som ikke, altså, hvor det ikke har noget med livsstil at gøre, det har det jo ofte ikke, og det ikke har noget at gøre med vilje eller noget som helst. Det har simpelthen noget at gøre med, at indtægten er alt for lav til, at man kan honorere de udgifter, der måtte være. Ja. Og det er jo svært. Altså, når vi er nede ved de små rådighedsbeløb, så er der måske bare ikke noget at gøre. Så nogle gange Så bare det at leve, det tager alle pengene, kan man sige. Ja. Men så kan vi måske, hvis vi om ikke andet, så kan vi jo altid lave overblikket over folks økonomi, så man ligesom ved, hvad man har at gøre med, og hvor man er henne, så man måske kan undgå at optage yderligere lån. Og så kan man måske lave en aftale med ens kreditor om, at de giver en fred i et halvt eller et helt år, hvor de lader være at kontakte en, så man ligesom har lidt ro på, man ikke bliver stresset af det også. Og så kan man måske få ro til at lave nogle omlægninger, eller at finde et arbejde, eller komme i uddannelse, eller hvad man har brug for. Forestille mig det. Hvis man har kreditor stående ude for et barn hele tiden, jamen det giver jo heller ikke ro til at komme videre. Nej, det gør det ikke, og det giver søvnløse nætter, og det er bekymringer. Jeg plejer at sige, at det kan være sådan en rigtig, rigtig ond cirkel, men så nogle gange, så kan vi måske ikke få gælden til at forsvinde lige nu og her over 5 år. Måske faktisk er der ikke så meget økonomisk, vi kan gøre andet end at give noget ro. Ja. Men hvis den ro, den kan gøre, at man sover bedre om natten, fordi man ikke bekymrer sig over sin økonomi, man så er i stand til at stå op næste morgen, og få sendt ens børn godt et sted i skole, få smurt madpakke til dem, så har man heller ikke dårlig samvittighed over det. Og på sigt, så kan det være, at det rent faktisk fører til, at man så er i stand til at søge et arbejde, eller få overskud til at gøre noget ved nogle andre problemstillinger i ens liv, som trænger til at blive arbejdet med. Så på den måde, så er vi måske med til at bryde den negative cirkel. Det kan jeg godt forstå, men du skal have tak, fordi du gjorde os en lille smule klogere på jeres projekt her. Velbekomme, det var så lidt.